Så er det okay. Så er det okay. Okay. Yeah, it's fine. They're playing. What do you mean? Lucas. Okay. Ask him that. You know they're okay. You know, get no 2 years different. No, 4 days different. Written at 22, Amy with 26. Lucas? See that this together. Skærebrænder. En af skufferne herovre. Det står på den. Sidste dag, så skal hun også lave noget. I anden klasse. Man kan også lige spille sig bag igen. Ja. Men der er ikke. Laten we en jongen te wat praten sa eten. Smakboksen. Kan de andre vores arbejde? Så man på arbejde, så er der morgenmad, så er der nogen, der går på ferie, så er der eftermiddag, så er der nogen, der går på ferie. Det siger, jeg spiser morgenmad her, så klokken 10. Jeg fik morgenmad med min egen elever, og klokken 1 starter sommerferie for. Så det er sådan, det er bare mad. Du er ikke ked af det. Hvad? Det er bare mad. Ja. Morgenmad med min egen Yeah, I'm behind the justice. Og så slutter vi klokken 11 og holder sommerferie. Det er bare sådan en morgen. Hvorfor har I ikke pædagogerne med? Even then you press it. You don't take a big hand cover. Sådan gjorde vi også. Så holder pædagogerne altid deres egen klokken 5. Og så når de at træne sig op på samme niveau som os andre. Because I wanted to be on single. Jeg har babyrolle. Ej, der er Så tager man næsten 24 skærme. Ej, en halv. Ja, jamen der er skåret igennem. What do you want? No, just after for you. Du sover for alt jorden, Marie? I can have it. Hørte du det selv? What else do you want? Hvem har du lagt hvad? Hvordan her, mand? Spise i Jonathans klasse. Det må være lige.
kalenderen. Hold lige plads. Gå over til morgenmanden. Hvad skal vi have? Ham har vi ikke været igen. Jeg tror ikke, der er chokolade. Jeg tror ikke, det er findningssteder. Nej, jeg tror det ikke. Der er ost. Det er du ikke så god til. Himba synes jeg er ude med. Det gør det. Don't go on the chair. Bare noget, vi kan. Og vi bliver beskyldt for at Yes, yes. Everything just us. Vi vil gerne lige sige nogle I think you want to open. allerførst. Så siger jeg lige lidt, og så siger Inge lige lidt. Og vi kan faktisk godt gøre det kort. Allerførst så vil jeg bare starte med på begge vegne og sige tusind tak for i år. Tak for... Og vi glæder os allerede nu til 2. klasse, og de ting kommer til at skal ske der. Og vi er jo rigtig glade for, at vi har fået lov at blive sammen, og vi er jo rigtig glade for, at vi har fået lov at blive sammen her. Også skal jeg lige skynde mig at sige. Ja, vi er jo det. Men det er det. Og så vil vi altså rende lidt frem og tilbage, for vi skal hente instrumenter og sådan noget. Ikke? Men vi håber, I bliver og hygger, og vi synger, når vi synger vi med alle instrumentbørnene på Herstedvester Vesterskole. Så, og det er, hvad skal man sige, hvis man har tid, så vil det være hyggeligt at høre det. Yes. Fantastisk. Og god sommerferie til alle. Jeg vil også sige, ligesom Sten, tak for et super godt skoleår. I har nogle helt fantastiske børn med alle deres små finurligheder og særligheder og personligheder. Så det er jo bare en skøn flok, der er gang i dem, og de er indimellem udfordret med hinanden, men de er blevet så dygtige til at hjælpe hinanden og løse de konflikter, som vi selvfølgelig hjælper rigtig meget med herinde i klassen. Og det går virkelig en god vej. Så det er nogle dejlige børn, der også er blevet dygtige, og som også knokler. Og så skal jeg jo lige til at sige, at de skal huske at læse i ferien. Alle børn måske den her sommerferie, læse bingo med hjem, hvor man skal læse alle mulige forskellige steder. Jeg skal lige kigge efter, og ligesom sådan en, man kan hænge op på opslagstavlen her, eller på køleskabet, og også den med sommerlæsning fra skolebiblioteket, fordi vi ser indimellem børn, der slet ikke får læst ferien. Så skal vi skal ikke starte forfra, men så kan vi godt mærke det, så prøv at gøre det til noget sjovt derhjemme. Det kan være andet, end at læse eller skrive en dagbog også.
Tak til nogle fantastiske kontaktforældre. Jeg tror ikke, jeg har oplevet sådan nogle aktive kontaktforældre i nogle klasser før. Så det tegner godt for næste år også. Nu ser der er nogle nye, der har lyst til at være kontaktforældre, end hvad vi gør. I hvert fald så ses vi jo også til det første forældremøde, som er tidspunkt efter sommerferien, ikke? Må ikke det sidste i august. Husk lige det ekstra væk den 31. Nej, det kan vi ikke huske, men der skal ikke det. Gør. Der er DHL. Hvad? Der er DHL. Nej, det kan vi godt finde på at lægge den dag. Skriv det lige. Ja, men som Sten sagde, så har vi lidt ude og ind, fordi vi er på her til musikken også, ikke? Så bare I ved, at det er sluttet. Men dejligt at se så mange. Og rigtig god sommerferie. Jeg håber, det bliver dejligt varmt. Pas på jer selv. Maybe one of the sub there for me. Is that? Maybe one of the sub there for me.